Hej, jeg hedder Maj-Britt, og jeg sidder herude og hviler mig i en stol på min arbejdsplads, Køge Fællesjord. Og jeg kom til at tænke på, hvad der er sket med mig de sidste par år, mens jeg har været herude. Da jeg startede herude, var jeg på sygedagpenge, og jeg var syg med depression, angst, og jeg havde ingen energi i kroppen. Jeg blev træt af ingenting. Det var simpelthen frygteligt. Og jeg blev syg af ingenting. Det var ikke til at holde ud. Og nu er jeg blevet fuldstændig fri, fuldstændig rask fra de her ting. Og det er jeg blevet en kombination af journey-terapi, qigong og at være i naturen. Og være med til at opbygge et vidunderligt fællesskab herude. Hvor vi støtter hinanden i glæde og frihed. Og når jeg tænker på de mennesker, som har angst, som er deprimerede, eller som er stressede, og som ikke tror på, at de kan blive raske, som går og tror, at vejen frem for dem, det er at lære at håndtere det her, og lære at leve med det, så bliver jeg virkelig, virkelig ked af det. Det kan godt være, at der er nogen, hvor det er den rette vej. Det må hver især jo selv vælge, men der er en vej ud, og den er faktisk ikke særlig mystisk for det, der er sket. Hvis man har ravet en af de her sygdomme til sig, så det, der er sket, det er, at man gentagne gange har været i situationer, hvor man følelsesmæssigt ikke var i stand til at håndtere, hvad der skete. Og det kan have været voldsomt traumatiske oplevelser. Det kan også have været små oplevelser i barndommen, som man ikke kunne rumme og ikke fik hjælp til at rumme. Og så har man lært, uden at det er noget, vi har gået og tænkt over, så har man lært sig selv, at de her følelser, de er for voldsomme. Jeg kan ikke håndtere dem, jeg kan ikke rumme dem. Så man er nødt til at gemme dem væk. Og uheldigvis sker der det, når man gemmer alle de voldsomme følelser væk, og alle de mørke følelser væk, at man også får lagt de positive og de glade og de lykkelige følelser væk. Og det er det, der bliver til en depression, for eksempel. Og vejen fri, den er inde i dig. Du kan svaret. Du ved måske ikke lige nu, hvad svaret er, men jeg kan love dig, jeg kan garantere dig for, at svaret er inde i dig. Og redskabet er helt enkelt. Så det jeg vil tilbyde dig, det er simpelthen sæt dig ned. Luk øjnene og mærk dig selv. Og jeg kan lige gøre det nu og bare sådan mærke, men hvad er det egentlig, jeg har brug for lige nu? Og det er meget enkelt og meget klart svar, jeg får. Og det er, jeg skal hen og have mig noget vand lige om et øjeblik. Jeg vil blive meget tørstig. Og nogle gange er det så enkelt svar. Og andre gange kan det være, at man skal have mere natur i sit liv. Eller man skal have arbejdet på sine relationer. Eller det kan være alt muligt, der dukker op. Og så bare tage og lytte til det. Respektere det. Og hvis det er store ting, så tag det med ro. Gør det et skridt ad gangen. Men for din egen skyld, så vil jeg i hvert fald invitere dig til at sætte dig ned og mærke dig selv. Og give dig selv det, du har brug for lige nu.